Hard work beats talent when talent fails to work hard. Jeg vil sige, mit største råd: bliv ved med at stole på processen, selv hvis det går dårligt. Der kommer til at være utroligt dårlige perioder i ens karriere. Det kommer alle til at gå igennem. Det er vigtigt, at man kigger på de ting, som kan ske, hvis du bliver ved, i stedet for, hvad der sker lige nu. Bliv ved med at stole på den proces, som du lægger i hver dag. Det arbejde, du lægger i hver dag. Bliv ved med at stole på dig selv. Bliv ved med at være selvsikker lige med, hvad der sker. Det er svært, når man er i momenterne, hvor ting går dårligt, at kigge forbi det. Men det er utroligt vigtigt, at man holder sig målrettet for hvorfor man gør de ting, man gør. Så husk dit hvorfor. Stol på processen. Der, hvor jeg er blevet inspireret mest, kommer fra et quote fra Kevin Durant, spiller basketball i NBA. Hard work beats talent when talent fails to work hard. Og det ligger jo lige i hjertet på min historie, fordi det har jeg jo skulle huske igennem næsten hele min karriere, at hvis jeg bliver ved med at arbejde hårdt, så kan jeg komme til de steder, hvor jeg gerne vil.